Hvorfor er børnearbejde et problem? Altså, det er jo et stort problem på hele kloden, ikke? Men det ser meget forskelligt ud, afhængig af, hvor man er henne i verden, ikke? Det har jo altid været sådan, også i Danmark, at børn har været en naturlig del af familiens arbejde og har hjulpet til, ikke? Men i takt med, at vi er blevet rigere og har flyttet os måske fra landbrug til byerne og arbejder mere med industri og service, så kommer børnene til at spille en mindre og mindre rolle i børnearbejde. Men i lande, hvor befolkningen er fattigere end vi er, så er der mange områder, hvor børnene er meget, meget vigtige for familiens overlevelse. At børnenes arbejdskraft er vigtig, for eksempel stadigvæk nok først og fremmest til at hjælpe til i landbruget med alle de forskellige arbejdsopgaver, der er, med at passe dyr, og med at plante, og med at passe marker, og så, og med at sælge ting på markedet, og sådan nogle ting. Jeg tænker lidt, hvis der er nogle specielle lande, hvilke er det så? Det er jo så koncentreret i de lande, som også har de største fattigdomsproblemer, og det vil sige, det er i nogle lande i Afrika, ikke alle lande i Afrika, men nogle lande i Afrika, hvor jeg i går, da jeg forberedte mig på den her snak, så at op mod 40-50% af børn måske er omfattet af børnearbejde, problemer med børnearbejde, men hvor jeg tror gennemsnittet i Afrika er omkring 25%, en fjerdedel af børnene, som arbejder for meget og forkert, så det truer deres uddannelse og deres skolegang. Ja. Og så vil jeg også lige høre, i hvilke industrier det primært er? Det har jeg ikke fuldstændig styr på, men altså det er jo meget stadigvæk i landbrug. Hvis vi ser Afrika og Vestafrika, så var der jo for nogle år siden, måske I stod på det i jeres forberedelse, noget omkring kakao. Altså at noget af det chokolade, som vi gnasker i os og får billigt, ikke? At kakaobønderne er dyrket og høstet ved hjælp af børnearbejde. Det er jo i hvert fald en af varerne, ikke? Men ellers taler man jo rigtig meget om tøj, tekstilindustri og om smarte gummisko, som bliver billigere og billigere, og man måske også noget med genbrug. Man ser jo meget med børn, der går rundt på lossepladser og samler ting, plastik eller metal, og samler det i store bundter, og for så at få en eller anden form for indtægt ved at sælge. Så jeg vil gerne spørge, er børnearbejde et samfundsproblem, eller er det ikke? Det er det absolut. Det kan man sige, fordi at det er jo noget af det, som jeg sagde også i starten i mit første svar, altså at hvis børn på grund af for meget arbejde ikke kan passe deres skolegang og ikke kommer i skolen, så kan man sige, så bliver de jo ikke udviklet til at bidrage til samfundet på samme måde, som hvis de fik en uddannelse. Og kan man sige, det er også et samfunds ansvar, at borgerne, og det er jo også børnene, får de nogle ordentlige rammer og udvikle sig på, og man overholder de rettigheder, som man har tilsluttet sig, for eksempel i børnekonventionen eller i forhold til menneskerettigheder. Så jeg synes, der absolut det er et samfundsproblem, som politikerne bør være opmærksom på. Hvad skal vi som forbrugere i den vestlige verden gøre mod dette problem? Det er vist det, man kalder et ledende spørgsmål. Er det ikke det? Ja, en lille smule. En lille smule. Ja, men altså, det er jo rigtig svært at være forbruger i, hvor mange ting bliver lagt over til det med, man kan jo bare vælge at købe det, der er rigtigt. Selvom det er dyre, så kan man vælge at købe noget, der er produceret økologisk eller bæredygtigt eller socialt ansvarligt, ikke? Som der også er mulighed for. Men nogle gange som forbruger kan det være svært at gennemskue, hvordan er det her produkt blevet til, og hvorfor er det så billigt, eller sådan noget. Så det rigtige svar, kan man sige, men ikke noget let svar, er jo at være bevidst som forbruger, at forholde sig til, hvad det er, man køber, og hvordan det er blevet produceret,
Det er den der kamp for at sikre, at alle børn kommer i uddannelse, lige meget om det er piger eller drenge, om det er på landet eller i byen, om det er rig eller fattig, om man er majoritet eller man er minoritet. Det er en rigtig, rigtig vigtig kamp, som også kan man sige, er med til at bekæmpe børnearbejde. Meget af den mest effektive måde at bekæmpe børnearbejde på, det er at sikre børnenes ret til god uddannelse. Yes. Det her det fører så til vores næste spørgsmål. Skal vi købe deres varer, eller skal vi lade være med det? Ja, det er jo præcis, fordi man kan sige, at en af de måder, at de her lande, som er fattige, og de grupper, som er fattige, at de bliver bedre stillet på, det er jo lige præcis, at de kan sælge det, de laver til andre lande. Ikke? Ja. Så det at sige, at man ikke skal købe fra dem, det er jo det samme som at sige, at de skal holde sig i fattigdom. Ja. Hvilke løsninger er der så på det her dilemma om, at børnearbejdere skal være i arbejde, eller om de bare skal vælge alternativet at være på gaden? Ja. Måske blive protestitueret. Ja. Det griber lidt tilbage til det, jeg sagde lige før. Jeg synes, at den vigtigste løsning, det er at sikre, at der er uddannelse til børnene, sådan at de kan flytte sig. Man ved jo helt klokkeklart statistisk, at hvis børn går i skole, så får de et bedre arbejde, der giver en bedre løn, sådan at de flytter sig, kan man sige, både personligt, men også med til, at deres samfund bliver rigere og flytter sig. Så det at sikre uddannelse til alle og med det rigtige indhold, det er absolut den bedste måde at bekæmpe børnearbejde på. Hvad gør I som organisation for at modvirke børnearbejde? Altså, der igen, det går lidt i ring, ikke også? Ikke? At UNESCO er jo en FN-organisation, som har et stærkt mandat inden for uddannelse. Og jeg snakkede om de her FN's verdensmål, og der er blandt andet et mål, det hedder mål 4, som handler om at sikre kvalitetsuddannelse til alle, uafhængig af køn og etnicitet og handicap og hvad ved jeg. Altså alle betyder alle. Og det, at medlemslandene har bundet sig til det kræver så, at der er nogen, der skubber på. Ikke? Så i UNESCO så gør man det, at man dels indsamler statistikker, data, hvordan ser det ud i de forskellige medlemslande med det. Så laver man rapporter, der viser, hvordan udvikler det sig, og så kan man jo bruge det til at motivere medlemslandene. Hvis ikke der er nogen fremskridt i nogle bestemte lande, så kan man sige, hvad har I gang i? Skulle I måske have noget inspiration og støtte til at udvikle jeres skoler, jeres uddannelsespolitik, sådan så at alle kommer med. Ikke? Og så laver man møder og konferencer, hvor medlemslandene kan dele deres historier og inspirere hinanden. Det hedder politikdialog, ikke? Hvordan, sådan så at man kan være med til i fællesskab at løfte niveauet. Ikke?